Godmorgen alle sammen. Nu er klokken lidt for tidlig. Jeg har en lang dag forud i dag. Prøv at se op. Så hvis jeg ser en lille smule smadret ud lige nu, så ved I hvorfor. Jeg er slet ikke vant til at stoppe her klokken 5. Jeg vågner faktisk ved, at den anden hun bare lige kommer ind og kysser mig, og så spørger, åh, hvad er klokken? Den er 5. Fuck, skal vi op nu? Mhm, skal op nu. Shit. Som den nogen af jer nok ved, så skal Nana og jeg til Kina her om 2-3 uger. Og for at kunne komme derover, så skal man selvfølgelig have et visum. Og for at kunne få det, der skal man tur til København og afgive sit fingeraftryk. Og det er så noget af det, vi skal i dag. Så vi skal over og aflevere vores papirer. Og så er der også bare sådan et sted. Det lyder som om, at familien de er stået op nu. Lad os lige prøve at gå over for os og lige sige godmorgen. Hej. Godmorgen. Godmorgen. Hej. Så er familien vågen. Adam, er du også vågen? Ja. Hej, vil du sige godmorgen? Hej. Hej. Ja, jeg er lige tisset. Har du lige tisset? Ja. Hej, far. Godmorgen, skat. Godmorgen, far. Jeg er lige i gang med at finde nogle ting, jeg skal med i dag, når vi skal hjem til farmor. Og så finder jeg lige mine ting, jeg skal putte noget i bilen også. Ups. Jeg røg lige en pude ned. Klokken er blevet 6, og så skal vi ellers stadig til Aarhus nu for at sætte børn af ved deres farmor. Så god tur alle sammen! Ankommet til Aarhus, hvor vi skal til at sætte børnene af. Så tror jeg også lige, at vi siger hej til min mor samtidig. Så vi kan sige hej til hende, hvad synes jeg? Hej! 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 Hej mor! Godmorgen, mor! Godmorgen! Godmorgen! Så er vi ved far, mor? Ja! Der gør nok ikke virkelig meget lys herinde, men der... Nej, men det er også fordi solen er jo ikke helt stået op endnu, vel? Jamen mor, tak fordi du gider passe ungerne, mens vi tager afsted. Og få kys. Må ikke få kys? Jo. Jo. Det har du godt gerne. Er du klar til at vise det her sted? Ja. Til København? Godt holde til det, hvis jeg begynder at snakke København. Åh nej. Ikke nu igen. Vi skal da. Vi triller afsted til København. Jeg er lidt sulten, så det kan være, vi holder os stoppe lidt pludselig. Og jeg er mega sulten. Vi får for at spise. Vi ses over i København. Vi er ankommet. 5 timers køretur skal. Ja. Og vi nåede det i tide. Måske. Nu skal vi derom. Det er en vanvittig bygning. Den kinesiske ambassade. Man skal vælge et sted, at ens land skal repræsenteres i det her land, ikke? Så Kina tænker. Vi tager det sgu da bare lige 2900 happiness. Der. Kinesisk flag. Vi se. Det er sindssygt. Hvis du går til ambassaden, så er du stor for det. Nej vel? Det er vanvittigt. Den er lidt større end i regnet. Ja, som man jo jamen, siger. Vi må jo ringe. Vi fandt jo så ud af, efter vi kom ind i den fine hvide bygning, at det var ikke den hvide bygning, vi skulle ind i. Vi skulle over på den anden side af vejen, ind i en gul bygning, sagde de. Og da vi så kom over i den gule bygning, så siger de, at vi skal slet ikke ind i en gul bygning alligevel. Vi skal faktisk et andet sted hen, der ligger 10 minutter herfra. Så nu er vi lidt tidspresset lige pludselig. Men vi hopper bare ind i bilen. Og så må vi bare skynde os over. Og se om vi ikke kan nå det, så vi kan rent faktisk få os visum. Vi er kommet ud derindefra nu, og har fået at vide, at vi manglede et pasfoto. Nå jo, og så havde vi ansøgt om, at vi skulle have arbejde i Kina, men det var ikke helt lidt over tilfældet. Vi skal faktisk bare over og arbejde i Kina. Men nu skal vi skynde os lidt, fordi vi har et kvarter cirka hen til, hvor vi kan få taget billede. Og vi har 3 kvarter eller sådan noget, før vi skal være færdige med ansøgningen. Så vi er lidt presset. Vi kom igennem. Ja. Det har taget små 3 timer. Og ud at få taget pasfoto. Jeg tror, det er ligegyldigt ved løb. Fuldstændig. Altså, de tog det så roligt derinde. Det er helt dumt. Jamen, altså, jeg tror, jeg stressede meget mere, end jeg overhovedet burde. Men så lærte vi, at man skal have taget et ordentligt pasfoto, og man skal huske at tage en kopi af sit pas også. Hvis vi havde haft det med, skat, så er det jo kun færdige på en time, ja.
Og det kan man så lære det. Have alting med, men skal også sige, det har de ikke informeret om nogen steder. Nej, men altså, vi fik da taget fingeraftryk. Jeg tror, altså, med en handicappede hånd her, den kunne slet ikke. Jeg tror, jeg var så indtørret, at den kunne ikke se det mere. Nej, du tog hvad, 5 besøg eller sådan noget på en finger. Ja, men det... Sådan fungerer det, når man skal fra Aalborg og til København for at forsøge visum til Kina. En sindssyg proces. Nu er vi færdige med det her. Ja. Vi skal ud og slappe af. Jeg skal have en øl. Vi skal have en øl. Jeg skal også tisse. Jeg skal også virkelig tisse. Vi tager et andet sted her. Vi tager ud på en vinbar i aften. Mm. Og det er ikke bare en hvilken som helst vinbar, det er faktisk... Min fætters vinbar. Oh ja. Yeah. Alexander. Så den skal I selvfølgelig også lov til at se som en dejlig afslutning på hele den her stressende tur, som vi er afsted på. Og så triller vi hjem igen i morgen. Men selvfølgelig så lov til at se Barilla i aften. Dem, der film ude ved Barilla, ude ved vinbaren. Ellers så er vi smuttet ud til en ven, der bor herovre i Sjælland, hvor vi skal overnatte i nat. Og vi vil faktisk gerne takke af. Tak fordi I kiggede med alle sammen. Smid en kommentar nedenunder, hvis der er noget, I gerne vil have, vi skal lave. Giv videoen et like, og så ellers bare se med igen næste uge. Vi ses.